Ja, og her står vi så i Østerlars ved Åløsvej nummer 20, og der er sådan lidt sølvflod. Eller hvad skal man sige? Meget. Lad os prøve at gå nærmere og se, om det er så slemt. Man kan i hvert fald godt høre, at der er lidt vand her. Her har vi så en lille sø, hvor vandet sådan står stille. Og så kommer vi så til vandet her jo. Og det er knapt så godt, kan man jo sige. Man kan ligesom godt høre, at har vand. Og har vand, ja, rundt regnet en 8-10 meter. Og floden er kun blevet bredere her de sidste par timer. Så er vi kommet igennem floden, og ja, her fra den side af, der ser det heller ikke lige så godt ud med alt det her vand. Ja, her har vi en grøft, der også er ved at løbe sådan en lille smule over. Ja, her har vi byen. Og ja, mere mark og sne og vand. Og så tror jeg bare, jeg vil sige tak fordi I kiggede med.